Uden tanker. Fuck. Smutter du bare, din satan. Oh shit. Hvor skal jeg det svær, hun er gået ind hos dig? Nej, men svær. Det går, mand. Se til Victor. Hvad er det der for en server? Så hvornår bygger det der? Hvad skal jeg få det til? Hvornår bygger det der? Nej! Jeg røg i jail. Hvor lang tid? Hvordan ser man det? Hvordan ser man lang tid, man er i jail? Hvorfor kommer jeg i jail? Hey, hvordan ser man, hvor lang tid man er kommet i jail? Spawn! I 2 dage. Det er jeg også. Må jeg lige se det dyr, Victor? Hej, Victor! Noob. Syg. Kan du se mig, Victor? Jeg er lige herovre. Ja, jeg kan. Hvad noget, mand? Fuck det dig. Vi spillede inden det første gang, jeg er i jail for dripper. Jeg har været 2 gange. Det her det er første gang, det skal jeg sige. Men kedeligt. Og jeg optager. Hej da, Victor, ved du, hvordan man sætter på YouTube? Nej, det... Skal vi ikke gå og se, de er allerede i gang med at sætte det helt op. Okay, mit F-rum er simpelthen heroppe. Lukker i hovedet. Hvad? Du bliver tosset i hovedet, knejser. Nej. Jo, det er. Nej. Bare så du er fuldstændig bedøvet. I skal hvor godt være det. Hvad? Runkelig. Hvor var nederen? Jeg vil kaste mit diasvær. Nej, jeg fik det ikke. Mit svær det er Sjarmes 3 til baselag 2 i Læsbæk 2. Hvem var det at sidde?